Du rammer et ømt punkt, ved jeg, hos mange danske virksomheder, fordi jeg ved, at spiller hos nye kunder, vi får, de ved simpelthen ikke, hvad de skal skrive i deres nyhedsbrev. Der er vel også stor forskel på, hvis det er B2C, lad os sige et rejsebureau, hvor de fortæller noget om rejseoplevelser i Frankrig eller i Norge, eller hvad ved jeg, og så i forhold til en B2B, som sælger industrimaskiner. Nej, det synes jeg overhovedet ikke. Nej, fordi dem, der modtager nyhedsbrevet, må være folk, der interesserer sig i de maskiner. Altså, det vil sige, den målgruppe, det kan så være maskiningeniører eller hvad, de må have en interesse i de maskiner og hele den sfære omkring det. Så altså, men, ja, det jeg ville gøre, tror jeg, det var, hvis man ikke selv evner det, så må man jo hyre et kommunikationsbureau jo. Altså, og så må man jo tage, altså, det er det, jeg har gjort, det gør vi i Spanfart og andre virksomheder, hvor vi ikke har tiden. Så hyrer vi en PR-mand til at komme en gang om ugen, og så går han simpelthen rundt i afdelingen og interviewer folk. Altså, du ved, høre på jungletrummerne, godt sidde rundt og sætter sig hos folk og siger, hej, hvad har I lavet den her afdeling i den her uge, og hvad synes I selv har været spændende, og altså prøv at drive historien op. Og når så man har drevet de historier op, så sætter vedkommende sig ned og skriver nyhedsbrev på baggrund af det. Så hvis det er industrimaskinerne, så går der ned til dem, der laver maskinerne og siger, hvad går jeg laver, mand? Hvad er fedt i øjeblikket? Og hvilke problemstillinger har jeg? Hvad er der interessant? Og hvis I sad og skulle bruge maskinerne, hvad føler I, at der er sket den sidste måned, som kunne være interessant for dem? Gå rundt og interview rundt omkring i virksomheden, og så lave et nyhedsbrev. Ikke? Altså, men så skal man selvfølgelig også have en veldefineret målgruppe, fordi det er klart, hvis nyhedsbrevet både bliver sendt til de, altså du ved, hvis det man skriver om svære med tunge maskiner for eksempel, ikke? Til flaskerensning, så nytter det ikke noget, nyhedsbrevet både kommer ud til marketing, folk, administrerende direktører og teknikeren på gulvet og alt muligt andet. Så man prøver at finde en veldefineret målgruppe, og så skrive til dem. Og det er klart, altså laver man flaskerensningsmaskiner, hvordan skulle man have egenskaberne i virksomheden til at skrive godt nyhedsbrev? Altså det giver næsten sig selv, det ikke kan lade sig gøre, men så må man skulle hyre nogle skribenter til at gøre det. Så det er, så er det jo ikke gratis længere. Men fandme, hvis man kan sælge på ekstra maskiner om året, så kan det jo godt være en god idé, ikke? Rigtig godt råd, så vi kan give videre her til seerne. Hvis det står helt på bare bund, så er i hvert fald at hyre måske en journalist. Og der er altså ikke nogen undskyldning for, at man ikke kan finde noget godt materiale. Jamen problemet er, at man sidder selv i sin egen suppedas af en virksomhed, ikke? Og man går glip af de gode historier, fordi man selv bliver sovset ind i dem. Altså, så man skal være et meget specielt menneske, før man ser, hvad der er en god historie for andre. Så skal man være meget opmærksom på det. Og når man går i sin egen virksomhed hver dag, så kan man have svært ved jeg har selv svært ved det. Det er derfor, jeg selv hyrer kommunikationsfolk, selvom jeg er om nogen faktisk ret god til at skrive efterhånden, og kan skrive, som folk bliver glade for det. Men jeg har også behov, ikke for mit eget nyhedsbrev, fordi det sender jeg ikke så tit ud, men for de andre virksomheder, vi har, altså der bliver vi nødt til at få noget hjælp til den slags, fordi at vi går, altså når man går i sin egen virksomhed, bliver man blind over for de ting, man går og laver til, ja, selvfølgelig gør vi det, men den selvfølgelig gør vi det, er jo ikke sikkert, at andre mennesker ved, eller vi kommer til at bruge en jargon, som målgruppen simpelthen ikke forstår, fordi vi får indspist, og derfor er det vigtigt for os, at få folk udefra til at hjælpe os. Vi gør det meget med PR, for eksempel, altså pressemeddelelser og den slags. Jeg kan fandme godt skrive en god pressemeddelelse, men jeg kan ikke blive ved med at gøre det år efter år. Jeg kan ikke blive ved med at se det unikke i de ting, vi går og gør, så det er lettere at tage en udefra, der står og undrer sig. Grund og undrer sig, det er sgu da egentlig meget sjovt til. Det har jeg sgu da aldrig tænkt på, hvor sjovt. Ja, prøv lige at se. Og det kan jeg sgu da egentlig godt se. Altså, hvis man ikke har den sparring både på nyhedsbrev og presse, jamen så ser man ikke de gode historier, for det kan man ikke. Ligesom man ikke, altså man kan ikke rense, altså, hvis man skriver en tekst, man kan ikke rette sin egen stavefejl. Altså, det bedste man kan gøre, det er jo at læse det op, og det er også et godt råd, når man skriver en nyhedsbrev, hvis man vil komme lidt omkring det og rette det er at læse det op for sig selv. Altså simpelthen gå ind i et rum for sig selv, luk døren, og så læse sit nyhedsbrev op. Fordi der fanger man en masse sproglige, dårlige ting, som man ikke lige havde tænkt over, man kigger også nogle stavefejl. Men når man så er færdig, skal man kraftedeme få en tredjepart til at læse det igennem, fordi uanset hvor dygtig man er til at skrive, så vil man lave fejl, ikke? Og det er pinligt at lave fejl i nyhedsbrev, for mange af dem i hvert fald. Altså, så jeg har også altid korrekturlæsning på. Selv min private nyhedsbrev er altid korrekturlæsning på. Altså. Det bliver jeg nødt til, selvom jeg er god til at stave og formulere mig.